Nåde være med jer, og fred fra Gud, vor Far, og Herren Jesus Kristus. Lad os bede. Jesus Kristus, du er i din himmel bag tiden og rummet, og dog så nær ved os, at vi kan høre dig, når du taler til os. Send os din ånd med liv og kraft, så vi får åbnet vores øjne og sind og sprængt vores snævre grænser og bånd. Giv os glæde og frimodighed til at vidne om din sejr og livet i dig for alle folk på jorden, indtil du selv kommer synligt for alle, for at tilintetgøre dine fjender og overgive riget og magten til din Gud og Far, ham være lov og pris fra evighed og til evighed. Amen. Og dette hellige evangelium skriver evangelisten Lukas. Jesus sagde til dem, således står der skrevet, Kristus skal lide og opstå fra de døde på den tredje dag, og i hans navn skal der prædikes omvendelse til syndernes forladelse for alle folkeslag. I skal begynde i Jerusalem, og I skal være vidner om alt dette, og se, jeg sender det, min far har lovet jer, men bliv i byen, indtil I bliver iført kraft fra det høje. Han tog dem med ud af byen, hen i nærheden af Betania, og løftede sine hænder og velsignede dem. Og i det han velsignede dem, skiltes han fra dem og blev båret op til himlen. De tilbad ham, og fyldt med glæde vendte de tilbage til Jerusalem, og de var hele tiden i templet og lovpriste Gud. Amen. Og så skal vi synge de første fire vers af nummer 252 til himmels for den ærens drot, nummer 252, vers 1-4. Det er dejligt at have gæster. Det er dejligt at holde fest. Og det er som regel også dejligt, når gæsterne siger tak for i aften og går hjem. Og jeg er sådan indrettet, at jeg er en af dem, der som regel får båret alting ud i køkkenet og startet opvaskemaskinen og ryddet lidt op og stillet det på plads, der kan komme på plads. Og når jeg har gjort alt det, jeg meningsfuldt kan gøre samme aften, så sætter jeg mig ned og skænker den sidste chat af et eller andet, og smider fødderne op på en anden stol, og så er der stille. Der er helt stille. Verden er faldet til ro, og der er en vejrtrækning, hvor alting balancerer. Et åndedræt. Og det er lige præcis der, vi er i dag, Kristi Himmelfart. Vi er efter festen, men før hverdagen starter igen. Vi har taget rutsjeturen med disciplene og har mærket deres kaldelse og begejstring, har følt deres forvirring, fortvivlelse og rådvildhed i påsken, har følt både vantro og glæde sammen med dem ved opstandelsen, og mærker måske sammen med dem, den samme spire af tillid begynder at sætte rod. En tillid til, at Gud holder, hvad han lover.
På trods af vores viden om, at der ikke er nogen af os, der helt er så gode som Gud til det der med at holde, hvad vi lover, eller bare stole på, hvad vi ved og hvad vi tror, for tillid er svært. Tro er svær. Balancen er svær. Og især med en Jesus, der velsigner og forsvinder og er væk. Ude af syne. Der er ikke noget, der kommer udefra og flytter ham. Han går selv, som han har gået hele vejen selv. Til verden, til menneskelivet, til dødsriget og tilbage igen. Og nu forsvinder han ud af syne, og et kort øjeblik, et åndedræt, der er troen der. Og mere end tro, visheden. For øjnene har set, og hjerterne kan tro. Og i morgen kommer der en hverdag igen, en hverdag Jesus ikke er en del af, og så alligevel, for han forsvinder ud af syne, ja, men ikke ud af deres liv, og heller ikke ud af vores liv. For han er her stadig, død og begravet, men opstanden, opfaret til himmels, men her hos os, med os, hvor to eller tre samles i hans navn, virkelig til stede. Hver gang vi samles i bøn og lovprisning, hver gang vi åbner os i kærlighed mod vores verden og vores næste, hver gang vi handler på Guds nåde, velsigner, tilgiver, elsker. Hver gang vi våger at tro og handle som kristne mennesker, der er han. Og der åbner han porten til Guds rige og henter det ned på jorden til os. Og han lever i vores hjerter, i vores tanker og i vores liv. Og for det kan vi kun sige lov og tak og evig ære være dig, Gud, Fader, Søn og Helligånd, du som var og er og bliver en sand, treenig Gud, højlovet fra første begyndelse, nu og til evig tid. Amen. Og så skal vi synge, og vi skal synge nummer 250, kommer sjæle dyrekøbte nummer 250.
og lad os bekende vores kristne tro. Vi forsager djævlen og alle hans gerninger og alt hans væsen. Vi tror på Gud Fader, den almægtige, himlens og jordens skaber. Vi tror på Jesus Kristus, hans enbårne søn, vor Herre, som er undfanget ved Helligånden, født af Jomfru Maria, pint under Pontius Pilatus, korsfæstet, død og begravet, nedfaret til dødsriget, på tredje dag opstanden fra de døde, opfaret til himmels, siddende ved Gud Faders, den almægtiges højre hånd, hvorfra han skal komme at dømme levende og døde. Vi tror på Helligånden, den hellige almindelige kirke, de hellige samfund, syndernes forladelse, kødets opstandelse og det evige liv. Amen. Vor Far, du som er i himlene, helliget blive dit navn, komme dit rige. Ske din vilje som i himlen, således også på jorden. Giv os i dag vores daglige brød, og forlad os vores skyld, som også vi forlader vores skyldnere. Og led os ikke ind i fristelse, men fri os fra det onde, for dit er riget og magten og æren i evighed. Amen. Og modtag Herrens velsignelse. Herren velsigne dig og bevare dig. Herren lader sit ansigt lyse over dig og være dig nådig. Herren løfte sit ansigt mod dig og give dig fred. Amen. Og så skal vi synge, og vi skal synge de sidste fire vers af nummer 252. Altså de sidste fire vers, vers 5-8 af nummer 252. Tak, fordi I har været med os også i dag. Vi er så småt i gang med at genåbne kirken, men tjek på vores hjemmeside og se præcis, hvordan det foregår. Tak, fordi I har været med os, mens vi har måttet være lukket, og vi glæder os, til vi ses ansigt til ansigt. Thank you.
Thank you.